Ach, jeg var sgu godt, de kunne holde op. Der er ingen, der gider høre på dem. Jo, der er. Mange synger der pænt. Det er kun det lille mæ her, der synes det. Hvad sagde de? Kan de ikke høre? Jo, det kan jeg. Og jeg kan mere end det. Jørgen. Kom, Sander. Du laver just ballade igen. Bare min mand vil lade være med at blande sig i. Han kan aldrig glemme, at han er været i politiet. Kom, Jørgen. Kom, Jørgen. Lad være, Jørgen. Det der, det er under din værdighed. Ja, Gud, han stempler jo kun sig selv. Jørgen! Jørgen, kom nu. Hør du? Kom nu. Skal vi ikke hellere på? Hvad vi bliver, det betyder ingenting. Så stikker jeg også af, den slupper.